noget baggrundsmusik på. Jamen, vi er i gang i Sofie Baby. Jamen, ja, så kan vi da godt. Den er Start. Okay. Hvad handler den om? Kasmin starter. Skal jeg starte? Ja. Jeg ved Jeg skal det fra. Ja, stop det der. Okay. Vores del af teksten drejer sig meget om, eller det er sådan modsvar til, til side 2. Tekst 2. Nej, det er jo side 2. Det er jo en stor tekst. Okay, fint. Og det drejer sig om, eller sådan overskriften, eller sådan hovedpåstanden er, at kvinder kan det samme med mænd, hvis de bare får den samme opdragelse. Altså sådan, så det er opdragelsens skyld, at kvinder er dumme. Ja. Og Og så er der sådan, den er sådan under en del, eller hvad siger man? ja, den er så underligt i 3 afsnit. I 3 afsnit. Og det første, det handler bare egentlig om sådan noget barsel. At mænd, de skulle ligesom bare lige prøve at føde et barn. Ja, det hårde ved barsel, at mændene skal sætte sig i kvindernes sted, og kvinderne skal så prøve at komme ud på arbejdsmarkedet og prøve at se, hvad det vil sige at have fysisk Præcis. arbejde i stedet for De skulle at gå prøve at bytte derhjemme. plads, skulle det. Fordi mændene tænker nok også, at det er nemmere at føde børn der. Ellers det ved jeg ikke, står den. Og næste afsnit, det er lidt mere sådan, der uddyber han bare sindssygt meget med, at hvis kvinder fik den samme opdragelse, så kunne de jo ligesom også. Hvis de ikke blev opdraget til at være sådan nogle skrøbelige, dydige kvindesmønstre og dyd, og så vil det blive til mandfolks skrøbelighed og mandeslader. Og ja, hvis mænd fik den samme, ja. Og hans belæg for det... sidste det tager vi bagefter. Sidste afsnit, der siger han ligesom bare sådan, at man burde jo egentlig lade det hele komme an på en prøve, sådan prøve at lade kvinder gøre det samme som mænd, men det er egentlig sket før, fordi at i vikingetiden var der sådan nogle skjoldmøer, og det er jo ligesom bevis kvinder med på. i krig. Ja, det er jo lige præcis det. Skjoldmøer. Ja, det er jo ikke sikkert, alle ved, hvad skjoldmøer er, vel? Nej, jo. Men Det ved de nu. Ja. Hvad er næste punkt? Det har vi sagt. Godt. Og belægget for det er, at der er ikke noget i... Naturen har ikke... Man har ikke fra naturens side sagt, at kvinder skal gå derhjemme, og mænd skal ud. Altså, der er ikke noget i kvinders natur, der gør, at... Eller, der er ikke så noget, hans belæg er, at man har set før, at kvinder... Nej, det er det ikke. Det snakkede vi med Marianne om. Det var ikke belægget. Belægget er, at der ikke er noget i kvinders natur, som modviser... Skulle forhindre dem i ikke at kunne. Præcis. Og så kommer han med en rygdækning, som er det her eksempel fra vikingetiden, hvor man har set kvinder i krig, og det kunne de sagtens blive. Ja, ja. Og det hele var lidt også en gendrivelse, ikke også? Fordi det her, det var sådan der. Jo. På side 2, der sagde han, der ramsede han op, hvad folk plejer at sige, eller hvad folks argumenter kunne være. Og nu modargumenterer han. Ja. Og så lige nogle, skulle vi ikke sige sådan nogle vigtige citater nu? Var det ikke det sidste? Nogle nøglesætninger. Ja, Mia, sig den der. Det her. Okay, du siger det ikke. Det er ligesom hvis man havde sådan... Ja, jeg skal nok gøre det. Havde sådan optugtelse som fruentimmer, ville man se mange dyder forvandlet til fejl og skrøbeligheder, så at løs snak ville måske komme til at hedde mandfolkslader, overilelse, mandfolksskrøbelighed. Ja, alt sådan noget der, ikke? Så ja, hvis mænd blev opdraget som kvinder gør, så vil de også bare være nogen. Ja, så op i den øverste, den der gakstrak til skrivebordet igen, mens jeg lægger mig i dit sted. Så kan begge ting blive velforrettet, så de skulle prøve at få plads. Ja, så kan man i hvert fald ikke se noget dumt om hinanden. Nej. Okay, var der mere? No, tror jeg ikke. Nej. Done, bitch.